Jeg har en Minecraft-server, som du kan spille på, og herinde spiller jeg også. Vi har lige åbnet en normal prison-server, så nu har vi både skole-prison og normal prison. IP'en er på skærmen, den er også nede i beskrivelsen. Kom derind og spil sammen med mig og jeres venner. Woo! Emil? Ja? Jeg har skrevet en sang. Oh nej. Jo, den er faktisk rigtig god. Nej. Nej, lad nu være. Du ved godt, at jeg sådan i al hemmelighed vil gerne være lidt sangstjerne. Ja, du vil gerne være en sangstjerne, men du lyder forfærdeligt, Mikkel. Oh, nej. Okay, så synes jeg bare, du skal lytte til min sang, jeg lige har skrevet. Okay? Det er faktisk om sådan en der. Så den skal du lige holde i hånden imens. Jeg holder også en i hånden. Roser, de er røde, men også mega sprøde. De smager rigtig godt. Nogle gange meget af snot. Ej, nej, Mikkel, det lyder forfærdeligt. Vent, hvad var du lige ved at sige om mine øjne? Ikke noget. Mikkel, hvad var du ved at sige? Emils øjne er runde og store. Nej, det er lige meget, Emil. Det vil du ikke høre. Ja, det lyder forfærdeligt. Ved du hvad? Jeg har selv skrevet den sang, ikke også? Vil du høre, hvordan jeg lyder, når jeg synger så? Helst ikke. Mikkel, jeg så en frøj. Stop. Det var hello. Forfærdeligt. Okay, skal vi prøve at spørge en inde i den by, der er lige derovre? Hvem er os to, der er bedst? Okay, lad os gøre det så. Super, jamen så lad os da bare gå herhen. Ej, det er da synd for ham dernede. Hans hus svæver. Ej, det var ikke sjovt. Ej. Nej, det var det ikke. Men jeg kan da få det til at svæve lidt mere. Ej, Emil, hvad er det? Nej, det var hallo, dig der, det var Mikkel. Det var ikke mig, okay. Hvem har du tænkt dig at høre ad? Ja, det ved jeg ikke. Faktisk ham der. Skal vi lige prøve at høre? Der er en hernede. Hej, okay. Du der. Må jeg gerne spørge? Mikkel! Det er en pirat! Løb! Det er ikke en pirat, Emil. Han har bare en skade i øjet, altså. Nå, så kan det da være, at han ikke kan høre os synge ordentligt. Ja, okay. Så er han den rette at spørge. Okay, hej der. Ja, hej. Lad være med at gå væk. Hallo, dig der. Vil du gerne høre mig og Mikkel synge? Okay, du starter, Emil. Jeg så en frø, og alle sammen kigger. Jeg tror, du har svaret der. Han gik væk. Og nu går han tilbage, fordi jeg ved, det er mig. Okay, hej. Du ligner kaptajn Klo. Ingen... Mikkel, han gik også væk. Lige okay. Så snart du begyndte at synge. Men, okay, og... ved du hvad, var Mikkel? Jeg har et studie, der ligger den der vej. Skal vi ikke gå hen og så prøve at skrive en sang hver? Og så er det jer derude, der ser med, som bedømmer nede i kommentarfeltet, hvilken af de to sange, vi har skrevet til sidst, der er bedst. Ja, hva' Mikkel? Oj, den er faktisk meget god. Ja, du skal ikke komme tilbage nu, når vi er begyndt at blive popstjer. Du kan bare, ved du hvad, kaptajn Klo, æd en TNT. Mikkel, flygt! Flygt! Sådan der. Han døde faktisk. Det skal du da ikke grine af. Nej. Det tror jeg faktisk, jeg vil nævne i min sang. Mikkel, han griner, når kaptajn Klo, han dør. Ja, okay. Nå, vi skal afsted. Ja, det er den her vej. Ej, hvor er du dum. Du gik ind i en tørnehæk. Så er det bare lige ned i den båd her, Mikkel. Og så er vi næsten henne ved mit studie. Det er seriøst det studie, jeg har givet så mange penge for. Hvorfor? Vil du ikke sejle med mig? Nej, Nå, skal vi den der vej? Ja. Nå, jeg troede, vi skulle bare lige over på den anden side. Det er fordi, nogle gange, så tænker du simpelthen ikke med hovedet. Nå, jo, jeg gør, Mikkel, det gør jeg altså. Nej, så tænker du med fødderne, eller sådan et eller andet. Nej. Prøv at se, Mikkel. Vi er ved studiet nu. Hvor? Hernede. Ej. Se, det er studiet. Du skal dog lige passe på monstrene bagved. Det er genialt. Det bruger jeg allerede til min sang. Okay, pas på... monstrene bag dig. Du ligner et kvej. Okay. Ved du hvad, Emil? Hvad? Så går du i gang med at skrive en sang. Så går jeg derover og skriver en sang. Og så mødes vi bagefter. Ej, jeg glæder mig så meget til at høre din sang, Mikkel. Jeg glæder mig også til at brække mig til lyden af din. Så hej. Hey. Okay, nu Mikkel smuttede ikke os. Og nu skal vi lave en sang. Okay. Pas på monstrene bag dig, du ligner et kvej. Det rimer sådan lidt, ikke? Du er ikke sej, ikke lige som mig. Okay, det er genialt det her. Jeg så en klovn, det lignede dig. Nu er sangen slut.
Og ups. Der kom en prut. Så. Det, sådan der. Ej, jeg glæder mig så meget til at høre Mikkels sang. Jeg er snart færdig, Emil. Okay. Altså Mikkel, er du snart færdig med at skrive din sang? Hvorhen er du? Jeg er lige færdig. Er du blevet færdig? Ja. Ej, nej, jeg glæder mig til at høre den. Og husk nu, at I er der, ser med. Husk det nu. Stem ned i kommentarfeltet, hvilken sang der er bedst. Altså, er det Emils sang? Ja, det er det. Kom så, stem på mig. Eller er det Mikkels sang? Den stemmer I ikke me på, vel? Girl, me girl, me girl, me girl. Okay, me. Det var din sang, så skal du høre min. Det var ikke min. Nå, okay, jamen vi hører lige min først, så stiller du dig derhen. Og så glæder jeg mig til at høre din, Mikkel. Okay. Pas på monstrene bag dig, du ligner et kvej. Og Mikkel, det er dig, jeg snakker om. Du er ikke sej, ikke ligesom mig. Buh. Jeg så en klovn. Det lignede dig. Nu er sangen slut. Og der kom en prutte. Hvorfor kaster du jord på mig? Gud. Mikkel, nu glæder jeg mig til at høre din. Okay, så går derhen til tilskuerpladsen. Ja. Er du klar? Ja. Jeg skal lige have et beat. Ej, det mener du ikke. Okay, bom, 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 okay. Bom. Rød, bom. Gul, grøn. Du er ikke skøn. Hugo er lidt grim. Også meget slem. Han smager meget godt, men også lidt af skrot. Ja! Hvad laver du? Ej, Mikkel, man skriger altså ikke i en sang. Men også lidt af skrot. Hvad? Emil synger skidt. Jeg vil hellere sparkes i mit skridt. Hvad skal du have? Du har en plet på din mave. Hvad? Snydt? Ej, oh my god, Mikkel, du er simpelthen... Okay, alle jer, der ser med, skriv en kommentar med, var det Mikkels sang, der var bedst, eller var det Emils? Husk at have det godt. I kan se den her video på skærmen også, hvis I gerne vil se endnu en video. Det vil I gerne, vil I ikke det? Kom så, tryk på skærmen. Ja, tryk. Ja, tryk. Vi ses, hej.